Jamen, jeg er altid imponeret over, når nogen med virkelyst, innovation og en vilje til at få ting til at virke, faktisk lykkes med noget. Og det ser ud til, at det lykkes rigtig godt her i dag. Det, der sker her i dag, det er, at vi har en dansk virksomhed, som producerer elektronik, der kan stedfæste modstandere. Og det er kombineret med en ukrainsk virksomhed, der producerer droner. Og tilsammen danner de så et kompleks, et system, som på en afstand af flere hundrede kilometer er i stand til at stedfæste og gennemføre et angreb på en modstander. Jamen, vi har faktisk oplevet en ukrainsk produceret drone og en dansk sensor arbejde sammen. Og det synes jeg er så interessant, fordi det er jo det, vi ser virker nede i Ukraine, og det er også det, vi skal i gang med at implementere i det danske forsvar, og specifikt også ude i hæren. For lidt siden der talte jeg, der stod 5 generaler og admiraler og blev orienteret om det her. Så formålet er simpelthen at demonstrere over for den øverste ledelse i forsvaret, hvad kan vi med moderne teknologi, hvad det her angår. Og det er noget, vi har behov for, især nu, fordi vi skal modernisere forsvaret, vi skal øge kampkraften. Og der er det vigtigt, at vi anvender den mest moderne teknologi. Så det er derfor, vi er her i dag.